Thor Madsen. Vi står her til Ekstra Bladets skolefodboldfinaler. Hvorfor er skolefodboldturneringen sådan et vigtigt arrangement? Fordi det er en tilgang, hvor Ekstra Bladet får mulighed for at komme ud til en hel masse skoleelever, og så er det et totalt fedt arrangement. Og jeg tror også, de har det sjovt undervejs, og det er jo en meget, meget vigtig ting. Bliver Ekstra Bladet ved med at støtte den her turnering? Det kan du tro. Vi har været støttet den i over 50 år nu, og vi fortsætter. Der er ingen tvivl. På et tidspunkt, der ville man nedlægge den, og heldigvis var der nogle kloge mennesker dengang, der sagde, at vi fortsætter. Og den er bare blevet større og større hver år, og mere og mere fed. Og nu er vi i Aarhus for første gang. Hvordan synes du, de har løftet opgaven? Jamen, jeg synes, Aarhus er fantastisk. Det er en dejlig by. Jeg kan godt lide at komme herover. Jeg synes, det er ærgerligt, at der har været den her lockout, så der ikke er flere tilskuere, men det er ikke Aarhus Stadion og Aarhus bys skyld. Jeg synes, det er et godt sted at være, og vi kan lige så godt være her som i København. Så vi ser en finale igen næste år med Ekstra Bladet i ryggen. Det kan du tro, og også gerne i Aarhus. Tak skal du have.